Ej, jeg har gjort noget forkert. Ej, hvorfor kan jeg ikke finde det? Så går det fucking svært. Hey, velkommen til min video. Åh, mand, den her video har været undervejs i så mega længe. Altså, shit. Tag lige lidt ned. Det, der skal ske i dag, det er nemlig min part 2 af, jeg køber ting af kendte mennesker. Jeg køber simpelthen deres brugte... Okay, brugte. Men jeg køber nogle ting, de har sat til salg, som de muligvis har haft brugt før. Det skal ikke lyde klamt overhovedet. Det er bare fordi, at jeg synes, det er mega nice at eje noget af de her mennesker, fordi jeg synes, de er mega seje. Men jeg har i næsten halvanden måned kigget efter ting, jeg kunne købe af kendte mennesker, influencers, whatever du har lyst til at kalde det. Det har været så svært at få fat i noget, fordi for det første så skal man finde de her mennesker, der sælger sine ting. Hint hint, jeg sælger også nogle ting inde på Trendsales. Når jeg så har fundet en, jeg gerne vil købe af, så skal jeg se, om der overhovedet er noget, jeg kan lide, fordi det er jo lidt åndssvagt at købe noget af dem, som jeg ved, jeg aldrig kommer til at få brugt. Og så skal de i de fleste tilfælde acceptere handlen. Og jeg har nemlig prøvet ved flere forskellige at prøve at købe det, hvor at jeg bare ikke kan få et svar på, om jeg kan få lov til at købe det. Så er der gået sådan flere uger, før de svarer, og så er de sådan, nej, du kan ikke købe det her. Hvor man er sådan, det er jo til at sige det til mig, altså i stedet for, at jeg sidder og venter i 2,5 uger. Og hvis I selv har tænkt, så prøv lige at svare folk. Det er da mega tavligt at falde folk hende. Anyways, jeg har fundet 5 kvinder, jeg har købt nogle ting af. Og det var svært. Det var meget, meget svært. Den allerførste, vi starter med, det er en, som jeg faktisk ikke kendte i forvejen. De andre kender jeg, så derfor så tænker jeg lige, det er godt at starte her. Hun hedder Maria Møller. Hun har 49.000 følgere på Instagram. Og hendes niche, det er syning, perler, strik, DIY og genbrug. Det står der i hvert fald på hendes Instagram. Og jeg ved ikke, jeg føler bare, at man bliver sådan glad af at komme ind på hendes profil. Det er sådan et rart sted at være. Og hun sælger sine ting inde på Thais. Så her er det hele. Maria, hun har sendt den ting, jeg har købt i den her kasse, så den er dejlig forsværligt pakket ind. Wow, hold da op, hvor har hun pakket det fint ind. Ej, jeg elsker, når der er sådan, selvom det bare er en lille ting, at der er blevet gjort noget ud af det. For den her gav jeg 80 kroner, og så giver man lige klap 50 kroner i forsendelse, tror jeg. 40 kroner. Ej, hvor er det bare fint. Det er, wow, en blæser, der er i beige, selvfølgelig. Og så har den sådan noget tern, striber, halløj. Den er fra Viomoda. Den dufter absolut ingenting. Okay, Thais er lidt forvirrende. Hun har bare selv skrevet den af i perfekt stand. Så jeg kan faktisk ikke se, om hun har brugt den før. Og det er egentlig også lidt svært lige at tyde indeni. Altså umiddelbart ligner det ikke, den er blevet brugt. Jeg kunne forestille mig, at det er sådan, at hun har brugt den én gang. Og jeg elsker jo blæsere, så derfor tænkte jeg, at det her det var en perfekt køb. Men jeg er alligevel lidt i tvivl, om det er noget, jeg får brugt. Fordi at der er sådan nogle tern på. Oh, det er lidt ud af min comfort zone. Ej, jo, jeg kan fandme godt få den brugt. Nu må jeg tage mig sammen. Skal jeg lige prøve den på? Jeg synes faktisk, at den er pæn nu, hvor jeg har fået den på. Det er måske en meget god idé for mig at bruge den her for at få lidt mere farve ind i min garderobe. Selve den måde, den falder på, er fucking flot. Det er lige præcis sådan, som jeg godt kan lide en blæser. Så den er jeg mega, mega glad for, at jeg har købt faktisk. Og så til 80 kroner. Så det har været et godt køb ved Maria Møller. Den næste, jeg har købt noget fra, det er Katrine Regnbue. Jeg kender Katrine Regnbue personligt. Vi har været til mange events sammen og så videre. Og jeg elsker seriøst hendes stil og hendes Instagram og sådan hendes univers, fordi det er så mega stilrent og totalt sådan clean på en eller anden måde. Altså der er bare ikke overladt noget til tilfældigheden. Så jeg føler bare altid, at jeg bliver sådan, det er sådan satisfying at kigge på hendes ting, fordi de bare er så pæne. Hun har sendt den i den her pose. Jeg gav 100 kroner for den her. Og der var gratis fragt den dag, jeg købte den, så det var dejligt. Sådan der. Det jeg har købt, det er en grøn taske. Og det er faktisk sådan, at Katrine havde ikke set, at jeg havde prøvet at købe den her taske. Så jeg skrev til hende på Instagram og var sådan, hallo, må jeg gerne købe din taske? Og hun var sådan, hvorfor er det den, du vil købe? Men jeg synes faktisk, at den var vildt cute. Men jeg kan godt lide de her korte tasker. Og så er jeg også ret vild med grøn, så derfor så tænkte jeg, til 100 kroner, så kan jeg godt købe sådan en taske her. Den er i sådan noget nylon, og altså jeg ved ikke, om hun nogensinde har brugt den. Man kan i hvert fald ikke se det på den. Indeni har hun puttet sådan noget fint papir i. Der står ikke, hvilket mærke den er, men den ligner faktisk lidt en, jeg selv har fra. Fanden har jeg købt den her? Gina Tricot eller sådan noget. Anyways, den tænker jeg er meget cute, og jeg kan godt lide nogle gange at have farvede tasker på, fordi at jeg er meget neutral i mit tøjvalg, og så er det rart nogle gange med et pop of color lige at tage en farvet taske på. Den næste, jeg har købt noget af, det er Mathilde Gøhler. Og det er jo ikke første gang, at jeg har købt noget af Mathilde Gøhler.
Hvis vi tager udgangspunkt i hendes Instagram, så har hun 1,2 millioner følgere. Derudover så har hun de smukkeste børn i verden, og så er hun, jeg ved faktisk ikke om de er gift. Hun er kærester med Remy, eller Remy. Jeg ved simpelthen ikke, hvordan man udtaler hans navn. Og hun sælger sine ting på Trendsales, men det jeg har købt den her gang, det er en bluse til 500 kroner. Og den er kommet i denne her pose. Jeg er lidt i tvivl om, det er hende selv, der sender det afsted. De gange jeg har købt, så er det pakket ind i sådan noget fint papir og Trendsales klistermærke, så kan det godt bare virke som om, at hun måske har sådan afleveret sådan ting til Trendsales. Men nej, vent lige. Der var noget. Jeg kan faktisk 546 i alt. Jeg tror faktisk måske, hun selv sender, eller en assistent eller et eller andet, fordi at jeg havde sendt hende en handelsanmodning, der var udløbet. Så jeg skrev til hende og var sådan der, hey, vil du sælge blusen? Kan se, min handelsanmodning er udløbet. Så skrev hun, hej Signe, undskyld, jeg nåede ikke at aflevere. Vil meget gerne sælge den. Skal sende en masse pakke senere, så du kan få den sendt i dag. Ja, det ved jeg ikke. Men det var i hvert fald nemt nok. Okay, jeg kan allerede mærke, at hun aldrig har brugt den. Jeg kunne lige mærke et prismærke et eller andet sted. Yes, se prismærke lige her. Blusen ser sådan her ud. Den er selvfølgelig i beige. Og så er den meget åben her foran. Og så har den lidt sådan nogle puff-ærmer, og jeg synes bare, den var helt vildt cute. Wow, et ekstra skilt, den her. Prøv lige at se sådan skiltet i nakken. Det er sådan en rigtig metal en. Det er størrelse small. Ej, jeg kunne godt tænke mig at se, hvad den har kostet for ny. Hold da op. Altså, hvis det passer, så har den for ny kostet ca. 2200. Det kan sgu da godt betale sig at købe ting inden fra Mathilde Gøhler. Okay, 500 kroner har jeg købt for den. Den er da meget spændt på lige at prøvet på. Og det er faktisk løgn, når jeg siger, at der står, at hun ikke har brugt den. Fordi i annoncen, der har hun altså den på et billede. Det dufter ikke af noget overhovedet. Altså hold da op, hvor er det irriterende, at man skal åbne alle de her knapper. Jeg føler, at sidste gang, da jeg købte tøj fra Mathilde Gøhler, der var der et eller andet med størrelserne, at jeg synes, de forvirrede mig lidt. Altså sådan, jeg synes ikke, at den 36 var en 36 og sådan noget. Og der føler jeg måske lidt, jeg er i samme båd lige nu. Så har jeg fået blusen på. Åh, jeg har det lidt ambivalent med den, fordi i virkeligheden, altså så synes jeg, at den er mega, mega cute. Ikke lige til de her bukser. Det skulle nok have været nogle lidt mere feminine bukser. Har lidt en mærkelig pasform, fordi den er meget sådan stram lige hen over brystet, men så hernede sidder den løs. Og jeg har ikke nogen bryster. Så det er sådan en, jeg er lidt bange for, om jeg ikke får brugt, fordi at... Ja, det ved jeg ikke hvorfor. Men jeg synes, den er vildt cute. Jeg bare, tror bare ikke, det er en, jeg kommer til at få brugt. Det er der, vi er. Så det skal jeg lige overveje, men jeg kunne vildt godt lide, at jeg har fået den til sådan en god pris i forhold til nyprisen. Så nu må vi se, om jeg får den brugt. Den næste, jeg har købt noget af, det er en pige, der hedder Melanie Nørskov. Jeg kender hende igennem sociale medier, og fordi hun lige nu arbejder ved Benefit, og hun er bare sådan et fucking griner, en menneske, føler jeg. Altså sådan en person, der altid er i godt humør og bare spreder god stemning. Hvis man ikke kender hende fra sociale medier eller Benefit, så har hun vist været med i... Jeg håber ikke, hun bliver sur på mig, fordi jeg siger det. For Lækker til Love engang for mange, mange, mange år siden. Men jeg kan huske, hun har sagt noget med, at hun ikke er så vild med det program, fordi at hun bare ikke er sådan der overhovedet mere. Og sådan er det jo også. Man bliver ældre, og nogle ting, man måske sagde for 10 år siden, det mener man nok ikke nu. Men ja, så det kan også være, at I kender hende derfra, hvis I er lidt ældre. Hun slog op på sin Instagram, at hun solgte noget tøj inde på sådan en Instagram-side, hun havde. Og så var der en kjole, hvor jeg bare var sådan, den vil jeg gerne købe. Jeg har betalt 200 kroner for den. Wow, der var jeg meget, meget, meget tæt på at klippe kjolen. Jeg kan med det samme konstatere, at hun har ikke brugt den, fordi der er et mærke i. Det er en kjole fra Gina Tricot i størrelse extra small, og jeg kan se fra ny pris, der kostede den 3,99. Så jeg har fået den til halv pris. Den har sådan snore herhen over, og jeg synes, det er så vildt smukt ud, så jeg tænker bare lige at prøve den på, og så kan I se, hvad jeg mener. Jeg er lidt i tvivl, om jeg kan få den her på. Åh nej, det tror jeg faktisk ikke, jeg kan. Der er ikke nogen lillås i den, eller hvad? Den er fandme da strap. Altså, det er også en størrelse extra small, og det bruger jeg normalvis ikke. Men jeg tænkte, der var lidt elastik i. Det er der ikke, kan jeg sige. Nå, nu har jeg fået den på, og jeg fik ikke lige min sådan, top af inden, og den er umulig at få af nu. Jeg har det sådan lidt, at selvom at den er for lille, så kunne jeg godt finde på at bruge den alligevel, fordi at jeg synes ikke, man kan se på, at den er for lille. Det er mere, hvordan jeg selv føler det. Jeg synes nemlig, den er ret cute, og jeg elsker sådan de detaljer, der er heroppe. Jeg ved ikke, jeg synes bare, det er så flot, når man har sådan alle mulige snore. Det eneste, jeg er lidt forvirret omkring, det er denne her, fordi den sidder sådan, altså den sidder sådan lidt løst i det. Jeg ved ikke, om den skal sidde stram. Det gør den i hvert fald ikke. Men ej, jeg synes, den er fucking cute, og jeg elsker bare lige de her detaljer. Lidt spændt på, om jeg kan få den af igen nu. Men ej, hvor det ser den. Jeg synes virkelig, den er flot. Den aller sidste, jeg har købt fra, det er Irina Olsen. Og det her, det har jeg glædet mig så meget til at prøve på. Altså,
Hvis I ikke ved, hvem det er, så har hun 238.000 følgere på Instagram. Hun har sit eget make-up-mærke. Hun er gift med Faustix, der er DJ. Hun har vist været med i Fristet for mange år siden. Måske man kender hende derfra. Men jeg kender hende personligt fra Instagram, og jeg synes, hun er pisse sej. Jeg ved ikke, der er bare sådan no bullshit med hende. Meget åben og ærlig, og så synes jeg bare, altså igennem tiden er der blevet talt ret hårdt om hende på diverse medier og sådan noget, og der synes jeg bare, hun har været fucking sej til at håndtere alt det her. Så jeg synes bare, hun er mega sej og en rigtig cool business lady. Og jeg havde godt set, hun havde en masse ting til salg på Trendsales, og jeg var inde og kigge mange gange, og jeg havde også fundet noget, jeg godt kunne tænke mig, og så blev det solgt. Og så var der noget, jeg havde overvejet at købe, og nu skal I se. Ah! Hun havde en paryk til selv, og der stod nemlig, hun ikke sendte. Så det var også der, jeg var sådan, fuck, skal jeg købe den? Så jeg valgte at skrive til hende, og var sådan, hvor kan jeg afhente hende? Og det kunne jeg på Christianshavn, og det er fucking tæt på mig, så var sådan, det gør jeg. Så, jeg skal lige sige, at jeg afhentede den, der var hendes lille søster Victoria, der vist også er hendes, hvad hedder det nu? Og hvad hedder sådan noget nu? Hendes søster arbejder for hende, i hvert fald, og hjælper hende. Det var hende, der kom ned med den, og vi kender godt hinanden, og hun var også bare sådan, hvad skal du bruge den til, Signe? Og jeg var sådan, det får jeg se. Okay, let us see. Jeg gav 250 kroner for den, og der er også selvfølgelig ikke noget fragt, fordi jeg selv hentede den. Den er en lille smule hulet. Måske jeg lige skal prøve at børste den lidt. Okay, jeg har bare lige børstet den en lille smule nu. Jeg har nemlig ikke forstand på parrykker og hvordan man sådan må behandle dem. Jeg tror også måske lidt det er grunden til, at de ikke vil sende den, fordi at så bliver den måske sådan endnu mere ulet i fragt. Og jeg har cyklet med den, så jeg tror også, det er derfor, den er lidt ulet. Cause holy fuck, it was windy. Skal vi prøve? Og så tager sådan en spænde noget her. Ej, jeg har gjort noget forkert. How am I supposed to do this? Skal man åbne den her inden først eller hvad? Ej, hvorfor kan jeg ikke finde det? Så går det fucking svært. Det er i hvert fald ikke rigtigt. Ah! Nej, lad være. Ej, okay, jeg ligner faktisk lidt en heks. Det ser bare overhovedet ikke lige så sejt ud på mig, som den gør mig hjemme. Stop det. Ej, det kan jeg ikke. Jeg skal lige fikse det her. Ah! Jeg ved ikke. Altså, jeg tror, jeg har gjort et eller andet forkert her. Men jeg har altid drømt om at have langt hår, så nu kan jeg da sådan opleve, hvordan det er at have sådan hår, der går ned foran brystet. Ej, okay, og jeg ser det her, det forstår jeg ikke lige. Man skulle nok have gjort et eller andet med sit hår indenunder. But I don't know how that works. Wow. Hold da op en manke. Fuck, hvor må det være sygt at have så langt hår her i virkeligheden. Det er der nogen, der har. Ej, jeg har bare altid drømt om at have så langt hår. Altså, når jeg kigger på det der billede af Irina, der har den på, hvorfor ser det fuldstændig normalt ud på hende? Hvorfor ser det så fucking mærkeligt ud på mig? Altså, sådan, der ligner det jo bare hendes eget hår herovre. Med mig, der kan man jo tydeligvis se det. Jo, hun så mega godt ud. Så er der mig. Jeg synes faktisk, at den kunne være fucking grineren at have på, hvis jeg skulle. Okay, det lyder også lidt ondt, det er ikke ondt men. Men I ved, sådan Halloween eller et eller andet. Fordi jeg kiggede lige se, hvordan det skulle give mening for mig at bruge den her i hverdagen. Det synes jeg skulle er 250 kroner well spent. Jeg ved, om det er lige så tungt i virkeligheden at have langt hår. Wow. Jeg vender mig mere og mere til lukket, når jeg kigger på det. Nå. Puh, skal vi lige komme på plads igen. Det var simpelthen alle de kendte, jeg havde købt fra i denne her omgang. Hvis I kunne tænke jer at se, at jeg køber fra flere, så må I gerne skrive en kommentar med, hvem jeg skal købe fra. Men I skal vide først, om de sælger deres ting. Fordi der var så mange, der skrev sidst, køb fra hende, og køb fra ham, og køb fra den, og den, og den. Men vedkommende har ikke deres ting til salg, så er det lidt svært. Så hvis der er nogen, I ved, der sælger deres ting, så skriv en kommentar med det, og så kan jeg købe noget fra dem. Ellers vil jeg bare sige tusind tak, fordi I så med, og så ses vi bare i min næste video. Hej!